Så har jeg overstået mine skriftlige eksamener. Jeg har været op til skriftlig spansk i dag. Og det næste, der er i vente, det er mine mundtlige eksamener. Jeg har trukket mundtlig oldtidskundskab, som jeg skal op i den 8. Den 14. juni, så skal jeg så op i mundtlig dansk. Og den 20. bliver jeg så endelig student, hvor jeg skal op og så forsvare min AT-opgave, mit AT-projekt. Og det glæder jeg mig rigtig meget til, da jeg har arbejdet meget med det, jeg har styr på det, og derfor så presser det sig ikke så meget på, fordi at jeg skal op og forsvare noget, jeg har haft nogle rigtig gode vejledere til, og et projekt, jeg er blevet ret tilfreds med. Oldtidskundskab har hele min klasse trukket, så der regner jeg med, eller har allerede nu planlagt lidt at have nogle faggrupper, studiegrupper, hvor vi ligesom i klassen hjælper hinanden med de tekster, vi har gennemgået, og samler noter, og ligesom får styr på det hele sammen. Dansk er der ikke så mange fra min klasse, der har trukket. Det er primært dem, der går på min fysikhold, og lidt andre. Så jeg tror, vi er 6 elever. Og den er også rigtig hård for mit vedkommende. Jeg synes, der er et stort pensum, og jeg synes, det med at have eksamensangst, det angst, eller det pres, der ligger på en, når du skal analysere en tekst på så kort tid, det er meget voldsomt. Så det er også der, jeg skal have hjælp fra Mentor Danmark. Og jeg glæder mig rigtig meget til en mentor, der kan sætte sig ned og hjælpe mig med især fremgangsmåde og pensum, og ligesom sætte mig ordentligt ind i det hele, og få styr på nogle litteraturhistoriske begreber og sådan noget. Så lige nu ser jeg bare rigtig meget frem til, at jeg bliver student på et tidspunkt. Der er lige nogle mundtlige, der skal overstå, så det er jeg jo sikker på, at jeg får hjælp fra Mentor Danmark, både eksamensangsten og dansk, som jeg har svært ved og sådan noget. Så jeg er bare glad for, at jeg nu er halvvejs til at være student. De 3 skriftlige overstået, mangler 3 mundtlige.